Frederiksberg Have. Giv verdens største hånd til Romar! Amazing. What a good job. Ej, hvor var det fedt. Helt crazy. Vi springer hurtigt videre. Jeg skal lige huske at sige, at vi har faktisk booket Romar til at komme tilbage til oktober på Hotel Season til specielt. Så vi springer hurtigt videre. Ikke så meget snak. Jeg skal lige huske at minde jer om, I må meget gerne sende os noget kærlighed ved at købe et af vores støttearmbånd, så vi måske forhåbentligvis kan komme tilbage i Frederiksberg Have i 2025. Man kan købe den ved nogle af alle vores vidunderlige frivillige, så det håber jeg har lyst til. Og have en dejlig dag! Også ude på øen, have en dejlig dag! Tusind tak. Den næste vi skal møde har sådan cirka produceret, remixet og skrevet sangen til hele verden. Blandt andet Jarvis Cocker from the Pulp. Han har lavet noget med Katy Perry. Han har remixet Disclosure. Men mest af alt er han nok allermest kendt for en af verdens fedeste bands, Hot Chip. Og her kommer Joe Goodard!